Sjove klovne, morsomme akrobater, fjollede elefanter. Cirkus plejer at være liv og glade dage, men sådan er det ikke i Emdrup i år. Det vælter nemlig med biler op og ned Emdrupvej. Beboerne er rasende. Så kommer de her med deres lort, ikke? Det pisse cirkus. Elefantpis, damepis ude i udklædning og holder med alle deres biler. Hvor skal min bil holde? Folk skulle fandme tage S-toget, så kunne de gå derhen. Så kan de gå hen og se deres fucking cirkus bagefter. Det skal ikke være her i mit kvarter. Beboerne siger altså nej tak til let påklædte cirkusprinsesser. Prøv nu at høre her. Altså, cirkus, det er da en dejlig og glædelig begivenhed for hele familien. Cirkus er noget lort, det larmer, og alle folk kommer i deres pissebiler her og stjæler ind i pladser. Prøv at vente om, prøv at se på alle de biler, der holder her. Hvor skal jeg holde? Jeg er nødt til at stå heroppe i en lygtepæl. Lort. Der kom der ellers en bus forbi der. Hvad er problemet? Hvor er alle dem, der skal i cirkus? De er der jo ikke. Cirkus er i gang. Folk er kommet i deres lortebiler med alle deres små røgne unger og holder over det hele. S-tog, bus, kom nu, kom nu! Spørgsmålet er, om der overhovedet kommer Cirkus Dannebrog til Emdrup.